Det, der var fantastisk spændende i ICU, det var, at programmet var meget visionært, meget lidt specifikt. Det var i høj grad en tanke, en idé. Vi stod med en helt ny mulighed for at lave et hus, for den sags skyld aldrig set før. Hele det liv, der er omkring atrium, det fungerer virkelig godt. Det lykkedes. Det har hjulpet med at binde organisationen sammen og give en følelse af identitet. Så det er den helt store succes. The first thing that I noticed when I came into the atrium here at ITU was the impressive architecture. The buildings were popping out from each side and I almost thought I was on the set of Star Trek or something, you know, and that kind of really inspires this sort of creative environment that everyone has in ITU. Forløbet var, at vi havde nogle idéer til, hvad bygningen skulle kunne, nogle principper, der skulle gælde for bygningen. Og der synes vi egentlig, at Henning Larsens tegnestue kom med et rigtig godt forslag, hvor man kunne mærke, at de havde lyttet til de idéer, vi havde. Der var et princip, som var, at studerende var i centrum på IT-universitetet. Jeg husker, vi var meget inspireret af, for den sags skyld, en CPU dengang, altså selve processoren i computer, ikke? Altså det her med, at man altså i princippet har en masse altså information og en masse individer, ikke? Og så altså ideen om, at man ligesom kan krydse det og kan samle det og skabe nye konsensuser, ikke? Det var ligesom det, vi var meget interesseret i. Det skulle vi ligesom omsætte til bygningen. Thing about the building, I think it's the when you just come in, it's this huge open room. This is the place where it happens. Basically. You really get a good feel for everything, and the space is so open that you can really see and interact with other people very easily. Al undervisningen foregår i atriet rundt omkring centrum af bygningen. Og forskning og administration er så ude i enderne af bygningen. Og der er studerende fra gulv til loft. Det er ikke sådan, at de studerende er gemt af vejen, adskilt fra resten af organisationen. Jeg går faktisk slet ikke herude. Jeg læser på RUC. Men så i stedet for at pendle til 3 kroner hver dag, så tager vi meget herud og læser som gruppe, fordi I har super gode forhold. Så når jeg sådan tænker på det her sådan store rum, som det på en eller anden måde er, så både så åbner det op, som giver den der fornemmelse af højt til loftet, uden at det bliver sådan rungende højt, men man giver også en følelse af intimitet inde på de her små gange. Enten så er man i en tilstand, hvor man koncentrerer sig og har fred, eller også er man i en tilstand, hvor man har resten af organisationen smæk i ansigtet. Og det synes jeg er blevet realiseret rigtig flot ved, at bygningen ikke har gange, der bare er der for at transportere mennesker. For mig som rektor er det utrolig rart, at jeg møder de studerende hele tiden. Jeg kan ikke gå hen for at tale med en kollega i direktionen, eller en afdelingsleder, eller en faggruppeleder, uden at jeg møder studerende på min vej. Det er måske det nye i det her særlige netværksområde. Hvordan kan vi ligesom skabe den her særlige synergi i det her midterområde? Og det gjorde vi altså, som det ses i dag, altså ved at introducere nogle særlige bokse, som ligger på kanten af det her atrium. Jamen det er ligesom der, vi har vores synergiområde, ikke? Som, hvor man har den her såkaldte krydsbestøvning, kunne man kalde det, ikke? Hvor man kan se hinanden, når man sidder og studerer. Vi har masser af arrangementer. Lige i dag der har vi en EU-konference, hvor folk, der laver EU-innovationspolitik, er kommet fra hele Europa for at drøfte det på IT-universitetet. Selvom det er alt sammen med IT, så er IT jo rigtig mange forskellige ting.
Og det er noget, som vi ved fra vores studenterevalueringer, at de synes er rigtig fedt ved IT-universitetet, det er, at de møder mennesker, der har så forskellige interesser. Og det har noget med arkitekturen at gøre også, fordi man alle sammen er under et tag. Så det fungerer godt. Det er faktisk så godt, så vi er næsten helt betænkelige ved at udbygge.